Goddag og velkommen til den her video. Det her det bliver en vlog. Så vi skal i sommerhus nu, og det er torsdag. Og jeg skal bare lige pakke det her ud. Eller en kuffert og sådan noget. Så skal jeg også bare lige have kamera og sådan noget pis med. Så ja, det her bliver i hvert fald bare lige en vlog. Så ja, jeg tror vi bare vil ses oppe i sommerhuset. Vi er lige ankommet til det der sommerhus, og jeg vil bare lige hurtigt vise jer. Det er sådan, jeg har lavet mine fætter. Så der på hen som jeg har, så er det bare lige sådan, ja, så bare mig og ham, der sover heroppe. Men ellers, jeg tror lige, jeg vil vise jer lidt. Ja. Yeah. Hvor er den her stige? Den er lige bag. Har det kommet? Og så blot for at hvile. Hvad gør jeg? Det har du ikke snakket med hende om. Det er Kasper. Din fætter far står lige der. Hvor er du sød, Torben. Jeg kigger ned i. Koko. Ja, hvad så? Hvad laver du? Hej, sød. Ja, hej. Hvad? Hej, Sami. Det var helt zoomet ind. Kommer jeg på YouTube nu? Hej, Katrine. Nu er vi ude i poolen. Lavet lokum. Pool. Så ja, det er da fedt nok. Der er lige en sauna, der står tændt her. Ja. Yeah. Er det ikke Hej. noget buddies? Hej. Nej, men nu det der for noget wanker noget, mand. Ej, nej, Kasper. Hej, Philip. Ja. Det var bare lige hurtigt for at vise den lidt, hvad der var og sådan noget, men fuck, jeg har bare varmt lige her. Men jeg har sgu glemt det, jeg har opladet til batteri, så jeg ved lige, hvor meget for filmen, vi skal være i 4 dage, så. Men i hvert fald, ses bare i næste. Vi ses i stedet. Jeg skal lige til at slutte dagens vlog af, fordi jeg har virkelig været træt. Jeg har lige været i poolen i 3,5 timer. Og så. Ej, nå, men ja, vi ses i morgen.